Antonsson kommer først på. Spelman samler op. Og det er decideret sløvt. Og sløset af Spelman. God FCK-mulighed. De bliver fanget op, alle Horsens-spillerne 2 mod 2. Og Ilton fri. Jokumsen kommer ud. Får lige prikket den af Ilton. Stadig er Ilton. Og det er en perlekasse af brasilianeren. Han danser altså rundt nede på mållinjen i 2-3 træk. Og får alligevel med papegøjen dirigeret den ind. Ja, men altså, Horsens var mod den her situation. Vi taler om, de var 7 mand foran bolden, og så efterlader de 2 brasilianere 2 mod 2 dernede. Og Ilton bruger ikke engang sin brasilianske marker. Han gør det hele vejen selv. Det er simpelthen fremragende, og selvfølgelig trække rundt om Søren Jokumsen, der egentlig vælger at trække hænderne til sig, fordi han kan godt se, at den her kunne godt begynde at trække op til et straffespark, så han går ned. Men lad os prøve at følge det hele hernede. Der er de rigtig mange folk foran bolden. Spelman, dårlig aflevering. Vin går hurtigt, direkte, og så kan vi se her. Så er de faktisk 2 mod 2 her, og han gør det hele vejen selv. Og den bold, der kommer her, Søren Jokumsen, trækker armene til, så vil ikke lave straffespark. Og så går han altså ned mod baglinjen. Den mindste plads at komme ind på, og det taler for sig selv. Ja, det er Samba bare med fodbold. Det må vi sige. Og Ståle Solbakken i velkendt jubelpositur. Og 2-0 altså